I aflevering B ønsker jeg at have fokus på opgave 2. Opgaven den siger: figuren viser grafen for en differentiabel funktion f samt tangenten til grafen i punkt P 1,4. Det oplyses, at f-mærket 1 er lig med 0,5. Vi skal bestemme en ligning for tangenten til grafen for f i punkt P 1,4. Til løsningen af opgaven anvendes følgende ligninger. Vi skal bruge ligningen for en ret linje, som er y er lig med mx plus b. Men når vi ønsker at finde ligningen for en tangent, anvender vi punkthældningsformlen y minus y0 er lig med m parentes x minus x0. For at forklare lidt om de oplysninger, vi har, forsøger jeg nu at fortælle om det. Vi har fået oplyst, at P er lig med 1,4. P står altså også for koordinatpunktet x0 og y0. Det betyder, at går vi 1 hen af x, det vil sige her, og 4 op, får vi altså værdien af P, som var 1,4. Så har vi f-mærket 1, eller også kaldt m, som er hældningsværdien af tangenten, som er oplyst er 0,5. Vi har nu gemt vores oplysninger i boksen ude til højre. I boksen til venstre begynder vi nu at lave vores udregning af opgaven. Vi anvender først og fremmest punkthældningsformlen y minus y0 lig med m parentes x minus x0. Vi starter med at indsætte vores oplyste værdier. Vi ved, at ud fra oplyste værdier, at y0 er lig med 4, samt så ved vi, at x0 er lig med 1, fordi det var vores koordinat for punktet P. Vi ved også, at f-mærket 1, eller m, er lig med 0,5. Herfra ønsker vi at ophæve parentesen. For at vi kan ophæve en parentes, så skal vi altså gange med 0,5 på begge led i parentesen. Det betyder altså, at vi skal gange 0,5 med x, og vi skal gange 0,5 med 1. Det gør vi for at bevare ligheden i ligningen. Det vi gør nu, det er, at vi selvfølgelig ganger de 0,5 med x. Når vi gør det, så hedder det egentlig bare 0,5x. Når vi ganger 0,5 med 1, så ved vi alle sammen, at det giver 0,5. Vi ønsker nu at isolere y. For at isolere y, så tillægger vi 4 på hver side af lighedstegnet. Grunden til, at vi gør det på hver side, er, at vi skal opbevare ligheden på hver side af ligningen. Når vi tager minus 4 plus 4, giver det 0. Derved har vi isoleret y på den ene side af lighedstegnet. På den anden side lægger vi minus 0,5 plus 4 sammen, som så giver 3,5. Ved at vi har gjort det her og tillagt 4 på hver side, har vi derved kunne isolere y, og vi har kunne opretholde ligheden i vores ligning. Som I kan se nu, har vi altså fundet ligningen for tangenten. Ligningen for tangenten er y er lig med 0,5x plus 3,5. Hvis vi så går over og kigger i vores lille note i boksen til højre, kan vi altså se, at vi har fundet ligningen for en ret linje, hvor at y er lig med mx plus b. Altså ved vi her,
nede, som det vises, at y er lig med 0,5, som heroppe står for m. X'et fortsætter, som det gør oppe i den ligningen for den rette linje. Og plus 3,5, som står for b. Vi har altså nu løst opgaven, og vi har bestemt en ligning for tangenten til grafen for f i punkt P1,4.